Jeg fortæller lidt om mikroovn. Inden man vasker instrumenterne, skal de koges for at dræbe nogle af bakterierne. Der skal maks være 20 instrumenter i bakken. Så tager man med plus, og der skal vi have 7 deciliter. Man skal huske at dække instrumenterne til, så det ikke ødelægger elektriciteten i mikroovnen. Og så lukker vi. Og så kigger vi så på protokollen. Så kigger vi den gennemsnitlige tid fra sidste gang, og det er 11,6. Og så stiller vi den på 11,6, og så tænder vi den, og så lader den køre. Så laver vi en test en gang om ugen. Første test tjekker vi, hvor lang tid det tager, før instrumenterne koger. Og det gør man i alle de 3 teste. Så plusser man de 3 teste med... Det plusser man, og så dividerer man så med 3, og så får man resultatet. Og resultatet, det plusser man så med 5. Fordi at instrumenterne de skal koge i 5 minutter. Og så får man så resultatet til sidst. Nu vil jeg fortælle lidt om sporprøver. Vi tager en sporprøve, der har været i autoklaven, og en, der ikke har været i autoklaven. Når jeg lægger det i akkubatoren, skal man huske at knække den for at aktivere for mikroorganismerne, og det gør jeg så på den her måde. En sporprøve kontrollerer man, om alle bakterierne er dræbt. Vi sætter sporprøven ind i akkubatoren. De er lilla, fordi at bakterierne er blevet dræbt, det vil sige, at mikroorganismerne er 100% dræbt, og at autoklaven er i orden. Hvis de stadig er gule, kan man prøve en gang til. Hvis de stadig er gule, er der noget galt med autoklaven. Nu kigger vi på protokollen. Vi kigger efter, hvem der har udført testen. Hvis nummer 1 har skrevet 1, så skriver man 2. Og så tjekker man så tiden og programmet, hvor mange grader. Og så forklarer man testen, hvor det er placeret inde i en autoklavepose eller i en kassette. Og så her kigger vi så på 24 timer, hvilken farve, og resultatet af farven efter 48 timer, enten er den gul eller er den lilla. TST-strips er en prøve, hvor man lægger i en autoklave for at tjekke, om tid, temperatur og tryk har været til stede i autoklaven. TST-strippen skal sættes et sted, hvor dampen har svært ved at komme ind, f.eks. i en kassette eller i en pose. TST-stripsens gule cirkel er normalt gul, men skifter til violet, når den har været i autoklaven. Hvis ikke den skifter farve, er der problemer med autoklaven. Nu vil jeg fortælle om autoklaven. På autoklaveprintet kan man se tryk, temperatur og tid. Hvis alle ting har været til stede, står det under godt sterilt, og det står lige der. Hvis der mangler noget, vil der stå ikke sterilt, og det vil stå herunder. Vi har 3 forskellige indpakninger, hvor vi pakker instrumenter. Her har vi kassetter, og vi har pose, hvor man svejser, og en pose med tape. Den har vi ikke lige pt. På klinikken. Kassette og pose med tape har en kort holdbarhedstid. Kassetter og poser med tape holder cirka en måned. Poser, hvor man svejser, holder et år. Man skal bevare instrumenter i et lukket skab for at beskytte mod støv og fugt. Så har vi autoklavetape og indikator på posen, så man kan se, at posen har været igennem autoklaven. På kassetten skifter striberne til sort, hvis de har været igennem autoklaven, men de viser ikke, om instrumenterne er sterile. På posen så skifter den blå farve, den skifter til mørkegrøn. Ja.